Aften og velkommen til CV-avisen. Mit navn er Jesper Sørensen, og jeg følger lidt af jour med dagens begivenheder. Først. Igen i dag er danske flag blevet brændt og trådt på i Mellemøsten. Samtidig med det har der været flere attentater på Jyllandsposten efter Kurt Vestergaards Mohammed-tegninger. Ja, det var dagens begivenheder. Nu går vi videre til noget forhåbentlig lidt mere positivt. Og nu videre til politik. Den 23. august 2011 er der folketingsvalg. Er du i tvivl om, hvor du skal sætte dit kryds ud for? Du er ikke den eneste. Vi har derfor udviklet et nyt parti-app, hvor i der er en quiz, hvor du kan svare om dine holdninger, og derved finde ud af, hvilket parti du ligger tættest op imod. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, ai, delícia. Aha, nu ved jeg helt sikkert, hvor jeg skal sætte krydset. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Det ødelagde det hele. Det har vi løsning på. Vi har lavet en... Godt. Det var ikke så. Professor Lækker Smørhår.